Hej mennesker. Jeg har en lidt trist nyhed, og som I kan se, jeg sidder alene. Det er en anden ting. Den dårlige nyhed er, at mig og Signe ikke er bedste venner mere, og det er på grund af en masse problemer, som er kommet i vejen. Den historie fortæller jeg ikke rigtigt, fordi jeg ved ikke rigtig om Signe vil synes om det. Hun ved ikke, at jeg laver den her video, men jeg vil bare lave en video, så I alle sammen derude, eller der follower, subscriber på, I kan vide, at vi ikke laver flere videoer, fordi vi ikke er bedste venner mere. Og det kan godt være, at jeg ikke ser trist ud, men jeg har grædt meget over det, og sådan. Fordi det var ligesom, jeg ved ikke rigtig, om jeg kan kalde det var vores beslutning, eller om det var min beslutning, eller om det var hendes. Men det var sådan set, jeg kan sige det sådan, det var sådan set hende, der blev mest sur for mig. Jeg forstod ikke rigtig, hvad jeg havde gjort, og så. Så er vi ikke bedste venner mere. Det er sygt. Jeg er ikke jeg er ikke glad for, at vi ikke er bedste venner. Jeg vil rigtig gerne være bedste venner med hende. Derfor er jeg ude til den. Jeg tror, jeg sætter den på Facebook. Så tagger jeg hende i den eller sådan noget. Men I må have det godt derude, mennesker. Hej.